Goddag og velkommen til Scandinavian Gardening. Jeg vil meget gerne vise vores supersælger, vores 5-trin saks, som er teleskopisk, og der er en fantastisk teknik. Teleskopisk, fordi man skal nå længere op, man kan regulere det, forskellige længder og så videre. Og så udover der er en fantastisk teknik, som det er giver system udveksling, som man får hjælp, man får ikke smerte i sin krop, man bruger faktisk kun teknik i saks. Og en af det bedste og en topsælger i Skandinavien. Og så resultatet kan tage op til 5 cm, sådan tykke grene, så på grund af teknik og fint snit, som det kan man ikke sige om i træ. Jeg vil meget gerne vise, hvordan det fungerer. Teleskopisk, man skal nå længere op, og det er sådan teknik. Man bare pumper den. En arm det står til film, og det er kun den anden, der arbejder. Og så selvfølgelig, hvis man vil gerne lave lidt mindre ned på jorden. Man skal ikke bøje sin ryg. Og så små grene, man tager det bare i spidsen. Holder nogle små grene igen, det står irriterende. En gang til at vise lige her. Man får bare fantastisk ud. Og her har vi vores fantastiske superklipper. Svenske superklipper. Scandinavian Garden 5 trins.